Yes, jeg har fået til opgave at lave om retvinklede trekanter, og jeg har så stillet formlen op her for cosinus, sinus, tangens og Pythagoras, og så har jeg tegnet en trekant heroppe, hvor man kan se, hvor de forskellige sider ligger. Jeg har så lavet et eksempel herover, hvor jeg kender to sider her, og jeg kender den retvinkel. Så skal jeg finde siden A, og det gør jeg ved at bruge Pythagoras. A i anden plus B i anden er lig med C i anden. Og fordi vi ikke kender A, så bliver vi nødt til at isolere A først. Så det har jeg bare gjort ved at regne det ud først, og så minus det på begge sider, for at 13. Og så skal jeg, fordi jeg skal opveje det, den hypotese, så skal jeg have et kvadrat ud, og det giver så 3,661, og det skriver jeg lige på her. Så ved vi nu, at min side A er 3,61. Så skal jeg finde min vinkel A, og fordi jeg kender de to vinkler der, de to sider, så er det cosinus, fordi jeg kender hypotenusen, som går den vej, og den hovedliggende. Så bruger jeg den form, der er herovre, og sætter min tal ind, og igen A den ukendte, så den skal isoleres. De to, de dividerer med hinanden og får det tal, og bruger så cosinus minus i første for at finde, hvor mange grader der er. Det vil så sige, at der er 31 grader. Så skriver vi den her. Og fordi at jeg ikke gider til at regne det en gang til, så kan man bare sige vinkelsummen, som er 180 minus de 90, den der, minus 31, den der, og så ved vi, hvad den sidste vinkel er. Den er 13 grader.